The Crawl, eller bare Crawl. Vi er tilbage for at prøve at spille igen. Sidste gang var der ingen af os, der kunne finish bossen, men vi prøver igen. Yep. Se om vi kan. Jeg er joinet af Mads. Sig hej. Hej. Christoffer. Hej hej. What up internet? What up folk? Du er helt sikkert med her i det. Yep. Ja. Hvis der er nogen hvis der er nogen serber, der sidder derude og ser det her. Men de mor er jo også en narkolyder. Ho! Nej, det mener jeg. Hvad handler det om? Det ved jeg ikke. Noget forsømmelse, tror jeg. Ja. Nå. Det var en dejlig akavet start, Mads. Fortsæt i det spor her. Det skal nok blive godt. Ja. Ej, jeg kan godt lide en mor, det ved du godt. Det kan godt, hvordan jeg sådan... Ja, den er altså dårlig. Jeg tager... Prøv lige se den her. Der er nogle helt nye features der. Ja. Hvis man tager den på. Hvad for nogle features? Ja, det ved jeg ikke. Nå, I har begge to taget den der, hvor monsterne er flere health, så det vil sige, når jeg slås, så er jeg bare mod monsters med 1 milliard health. Ja, lige præcis. Nå ja, vi kender godt historien. Vi kender historien. Hvis du ikke har set den, så se den anden video. Vi er så hardcore, vores YouTube har playlist, så what up with that. Så hvem er helten? Jeg tror det er Mads. Det tror jeg. Så jeg er rødt spøgelse her, og Christoffer er blå spøgelse. Ja. Så kan man gå herhen, så kan man trykke A, og så er der game tips. Ja. Det er kun for noobs, så det gør vi ikke. Ja, fuck det noobs. Faktisk så er vi noobs, men... det kan man vist ikke kalde os. Er du klar? Du er den her. Nu kommer de frem. Edderkop. Hvad kan det? Nå, det kan det der, det er altså ret godt. Det er ret irriterende. Hey, ja, det er rigtigt. Det er faktisk rigtig godt. Det er fedt, at nogen der er sådan, sådan bare mobility baseret. Man kan sætte nogle syge komboer op, ikke? Hvis man kan bare... Hvis man kan samarbejde. Nok den anden, ja lige præcis. Er du død også? Men altså, edderkoppen og hende der, de har jo ikke særlig god synergi, fordi hun er afhængig af, at hun bliver jagtet. Ja. Synergi. Forklar det ord. Det er sådan et akademisk ord, der handler om... Akademisk? Der handler om, hvad jeg gjorde din mor i jagtes. Heyo! Jeg havde god synergi, din mor og jeg, lad mig bare sige det. Ja, okay. Damn, igen som Mads åbner lidt her. Nå, nu har jeg en god en. Ja, den er fucking orm. Den er sød, men den er dårlig. Jeg skulle lige sige, den er nederen. Selv jeg levelede op til en anden. Den er også pænt nederen, den man levelede op til. Jeg synes, der er lidt for meget overlap også, ikke? Fordi rigtig mange af de her monster, de har bare sådan en, god, bare sådan en stik af energi. Den her, den har også bare sådan en teleport væk. Det er dens special. Det er der altså mange af dem har. Det var dig, der fik ham. Fuck dig. Damn. Nå, skal vi ikke bare sige, at vi er venner? Christoffer, jeg har et dilemma til dig. Okay. Hvad vil du helst spise? Miste alle dine tommelfingre, eller miste hørelsen? Den er frisk. Den har du aldrig fundet på før. Okay, hvad med det her? Du kan have alle Supermans kræfter. Alle hans evner. Men du er nødt til at have et fuldtidsarbejde, hvor du bekæmper kriminalitet. Det vil sige, du kan aldrig bruge det til noget sjov. Hele tiden så er du ude og bekæmpe kriminalitet. Men til gengæld så vil du kunne flyve rundt og sådan noget og være super stærk. Men det kan kun bruges til gode ting. Ja, og du har ikke særlig meget fritid. Ingen fritid. Nej, okay. Plus du har også dine jobs ved siden af din skole. Der er ingen der ved du er Superman. Det er ikke sådan du får løn for det. Wow, prøv at se den der! Shit. Ja, det var en kort for mig. Det er jo ret sjovt liv, man lever. Ja, det er rigtigt nok. Og man kan flyve og sådan noget shit. Ja, altså det er da sådan meget. Altså det er da... Jeg har det sådan, jeg synes det... Er det her jeg er lidt for overhævet med den fælde der. Du gør bare det samme sted hele tiden. Ja, det var for fuck med ham. Jeg har fået sådan en artefakt, der gør, at jeg healer, når jeg står på pentagram. Er det rigtigt? Ja. Det er pænt awesome. Ja, men det er også det virker jo kun indtil I tager den, så den er balanceret. Ja. Jamen jeg tror da, jeg er helt klart, at... Du vil være Superman? Ja, et eller andet sted, fordi det er jo et interessant liv, og det er sådan... Du kan ikke lave meget unikt og sådan noget. Du kan ikke lave nogen flyby voldtægter. Nå, det kan jeg ikke. Okay, det skulle du have sagt. Hvad er fuld liv, bitches? Hvad mangler du at dræbe? Nå, nej, det er motherfucker. Lad nu mig. Fuck, han bollede os i røven der. Kæft, det er virkelig en lorte. Jeg vil sige, at Christoffer han overtager det her spil lige nu. Ja. Jeg har ikke en eneste level endnu. Jeg har selvfølgelig heller ikke været helden endnu. Det kører bare. Ej, den er altså virkelig sød, den her lille orm. Ja, det er pænt. Fik han der halvvejs ned? Nej, det er noget andet. Har vi været alle steder? Der er ikke sådan en måde, man lige kan se mappet på, tror jeg. Måske select? Måske din mor. Du har mange mor-jokes i dag, hva'? Ja, den ene er mere intelligent. Ja, de bliver sådan mindre og mindre. Ja, vi har været. Gå ned. Ja. Faggot. Okay. Og flammekaster. Det er fedt, at man unlocker flere ting mellem hver runde. Hver runde. Det er ret cool. Nu kommer jeg til at købe nogle fucking store mon.
Boom. Wow, level 6. Damn, vi bliver boldet i røven lige nu, Mads. Der er en af jer, der har fået sådan sygt meget vitage. Ja, det er mig. Det er fordi, jeg ikke har været heldig. Nej, det er mig. Mads har også fået rimelig meget. Men... Ej, Marco. Den der. Wow. Jeg vil gerne være Overraskning med. vil jeg gerne have. Den der. Evolving. Til en anden farve. Nå, den gik så åbenbart ikke videre, den her møgfisk. Jo. Hvad? Kan I ikke se den? Hvad? Der er lås på den. Den kan ikke komme videre. Og du kan tage den til venstre der. Men det har jeg ikke lyst til. Ja, Den- ham der Nissen, han er altså virkelig skød. Ham der, jeg har nu med øksen, han er mega fed. Ja, han er god. Det er Men ham nice. er så. Ja, han er god. Den bliver god, den der. Du skal have dragen næste gang. Hvem er ham her? Ej, Så skal have dragen? skifter du level igen. Okay. Jeg tror, der er det, som du siger, der er noget med klasser og sådan noget. Ja, det er en måde at skifte. Ja, så er Det er ret blæret. Class på. The Torrent. Det at spille, der er meget mere end hvad der først er til øjet, eller hvad man siger. Ja, Okay, more than- Mads, vær opmærksom på, at han må ikke stille sig på pentagrammerne. Nej, okay. Må det gerne. Mads, tag det der pentagram, din Ja, idiot. du siger, at han ikke må stille sig på det. Nej, ikke dig. Ham. Du må ikke stille dig på den, Mads. Okay, det kan man bare sige. Jeg havde lige sagt det til dig. Kæft, det er en lortefisk. Den ligger Ja, og gør ja ingenting. den har jeg haft før, om du kan slime lidt. Kan jeg slime? Ja, slimet nu. Helt op. Sweet. Ja, kom så, kan Skrid nu for helvede. Ej, nu bliver jeg slagtet! Den normale angreb sutter så meget af. Det er kun slim. Åh, det er lækkert. Ja, øj, Level sker 8. ret Jeg skal snart ned til Korak, kan jeg mærke. Okay, fuck. Christoffer, hvis du nu mødte din kommende kone, din elskede kone, altså din eneste kone, Mads, vågn nu op. Han står og tager livene for helvede. som er 14 år, og for at du ligesom kunne være sammen med hende, så skulle du være sammen med hende, når hun er 14. Vil du så være sammen med hende? Det er faktisk et svært spørgsmål, end man lige tænker først. Fuck! Det er det nemlig. Men hvad er dit svar? Nak ham. Jeg kan se, det går egentlig meget godt for dig lige nu. Nak ham. Han er Nak ham. færdig nu. Nak ham. Han er færdig. Han er færdig. Jeg lever. Svineri! Skyd. Nej! Hvem er det derinde? Er det mig? Jeg tror, du fik den. Give me all the levels. Give me all the levels. Prøv at se, hvor meget blod jeg har. Ja, du har sådan... Jeg har 151. Jeg kan bare købe hele forretningen. Og du kan stadig ikke... Det er jo venligt. Give me all Nå, the men cash. Christoffer, du fik aldrig svaret. Ja. Ej, det er jo... Low attack speed, det er godt svært at tage det. Ja, var det ikke den, jeg brugte før? Hero Blade, den var god. Braid. Jeg er faktisk... hyper speed, hvad var det? Dashes forward. Dodge roll. Fuck det dodge roll. Det er nice at penge. Okay, er I klar på at blive udslettet, drenge? Jeg har brugt alle mine penge. Ja. Bring it on. Jeg elsker det her. Ej, det er Christoffer, du må lige nødt til at svare. ja, det er rigtigt. Jeg holder Jamen, den. hvad nu hvis jeg nu havde hende i en kælder, til hun blev 18 for eksempel, eller 19. Til hvad? Nej, men det kan du ikke. Du skal være 15 år. Okay, jamen altså, det virker ikke som om, at hun... Altså, hvis jeg nu tvang en Hun vil rigtig meget gerne tage hendes møde. Jeg tror ikke rigtig, man Jeg tror ikke, hun kan, bygge Mads. så meget tillid op. Jeg tror generelt ikke, du kan sige ja i den alder. Jeg tror, det er pointen. Hvorfor ikke? Hvem er det, der er spøgelse lige nu? Fordi det Det er jo er pedophile talking, det der. Altså. Ja. Jamen, det er det. Sådan Det er det da. en 14-årig kan da sagtens bestemme selv. Det er ikke noget galt. Det er sådan, jeg kan se det på hendes øjne, hun vil gerne. Hun har sådan et meget afvisende blik. Det viser, at... Ja, hun spiller bare kostbar, ikke? Det er gået til et mørkt sted lige nu. Ja, det er godt, vi kan redigere det. Ja, det er rigtigt nok. Ja, Så kommer der bare sådan et mistænkeligt se. klip. Ja. Nå, men hvad vil du helst miste venskabet med Marco og mig, eller have en million? Eller ej, du Jamen, vidste ikke et dilemma. Men altså, Nej, du skulle være omvendt. Ja, omvendt, lige præcis. Vil du have en million? Det er fordi, det er svært at opstille dilemma, når du sidder. Jeg miste venskabet der. Ja. Hvad vil du helst have en million, eller miste venskabet? Hvad er det for en smart fælde? Altså, hvis du får den million, så mister du venskabet. Sådan. Ja, det var sådan, du mente. Ja, Ja. præcis. Ja. Vil du gøre det for en million? Vil du smide os væk for en million? Jamen, Er det så meget, at du men, elsker man os? kan jo, de siger jo, at man kan købe venner for penge, eller hvordan er Hvem siger det? Hvad siger det? Sagde min bror. Det lyder som en fucked up bitch. Så stop dog med at spawn den der retard. I kan alligevel ikke skade mig med den.
Kom så. Du siger videre, det er jer, der holder mig i rummet. Ja, nu har jeg altså været... det er sejt med 3. Tak for helpen. Okay, så spørgsmålet er... Det der ville ske, ville det være, at... En eller anden ville give dig 1 million. Ja, jeg ved det godt. Det var mere sådan, nå, ja, den måde, jeg blev uvenner med jer om vi hader dig, der. Ja, er det det sådan et eller andet, jeg har sagt sådan, ja. sådan om jeres mor, eller hvor det var? Right. Eller jeg får kun sådan nogle virkelig dårlige nu. Eller er det, altså sådan noget, jeg har gjort, eller er det bare, så havde jeg måske aldrig kendt jer, eller hvordan vil det ligesom gå til? Mads, det er dig, der skal klargøre, det er dig, der stiller spørgsmål. Ja, jamen, Christoffer. lad nu sådan se igen. Det er slut. Men du hører det igen. Vi vil have dig. Ja, det er fint. Men hvad er så de spørgsmål? Det er det, vi snakker om. Jeg spurgte, hvordan det ville gå til. Hvordan ville vi ende der, hvor at vi ligesom... Du har sådan nogle penge her, du glemte. Ja, hvad hedder det? Hvordan ville det uvenskab gå til? Ville det betyde, at vi aldrig havde kendt hinanden så? Eller ville det være fordi, at jeg skulle sige et eller andet utilgiveligt om jeres mor? Eller hvad ville grunden ligesom? Hvordan ville det sådan... Forstår du spørgsmålet, Mads? Han har forklaret det så godt efterhånden. Nej, jeg synes, det er noget lort. Fordi du får 1 million. Men og så hader vi dig, og så går vi væk. Ja, okay. Det er fordi, vi er misundelige. Det er det der problem. Nej, men det kommer bare ikke til at... Ej, hvis du er så... Altså, det kommer du ikke til det lyder på Mads som om, at han kendte os først. Eller som om du kendte os først, og så blev... Hvorfor kan du ikke bare svare på spørgsmålet? Skal vi sidde og tøjle? Ja. Sådan er det. Det er politikers svar. Gå imod din politiske overbevisning. Okay. Men hvad vil du svare? Sorry, cock. Det er det eneste. Hvad har du at sige? Sorry, cock. Prøv at se alle de levels, jeg fik. Okay, så. Og Mads han sidder stille. Men han har til gengæld mange penge. Ja. Det er Mads. Det kører. Okay. Så vil jeg gerne være... Nej. Jeg vil gerne være... Ja. Dragon Ball. Sygt er godt before det. Mads han fucker ikke rundt lige nu. Ja, de der æderkopper, de er pænt irriterende. Ja, nu er en skorpion. For en old lady. Prøv at se det devil. Damn! Så du skorpionen helt op? Det er djævlen. Djævlen? Ja, du kan ikke få den lige nu. Mads han har den. Prøv at se derovre. Den ser vild ud. Ja, den arbejder jeg også lige til. Prøv at tænke, der både har dragen og djævlen. Der er bare ingen gode ting, de kan ramme med. Nej. Men hvad, jeg ved, at vi har ikke set djævlen endnu, vel? Nej. Harsh. Den kan sikkert skyde ind. Fuck, jeg er død nu. Ja, du er virkelig ved at blive ud. Nå, hvis jeg bare lige kan nakke en af først. Fisken! Fucking lortefisk. Det kører bare. Altså, der er fisken med. Ja. Du er så død. Kan jeg jo ikke Det er experience, dog. Du lægger dig bare ned på... Har du prøvet at være fisken, Christoffer? Ja, mange gange. Det sutter der virkelig også røv. Ja, men altså... Ikke så meget. Ikke så meget, man dør på sådan 4 sekunder. Hvor er du henne, Mads? Det ved jeg sgu ikke. Nå, er du inde i den der? Ja. Det må være. Au. Du ruller bare væk fra mig. Ja, men jeg prøver at ramme dig, men hvis jeg stopper op alt for længe, så... Hvad er det her? Nå, bare det der. Du er level 10? Nå ja, det gider jeg ikke. Ikke lige nu. Jeg skal lige lidt højt lidt. Ej, jeg er fisken igen. Sikke en over. Det er godt. Jeg skal nok beskytte dig. Ja, tak. Bare bliv med at lave slim. Så snart du kan, så lave slim. Ja, det gør. Kom herover. Jeg fik ham godt! Jeg fik dig, mand. Ja, det er rigtigt nok. Men nu er der noget slim. That's what I'm talking about. Don't sleep on the slime, dude. Ja, det er godt det der, Mark. Ja, jeg er med i kampen. Ja, det kan jeg sige. Wow. Fuck det, jeg går bare ud af dem. Jeg gider ikke engang kæmpe med dem. De er så rødne. Ja, det er virkelig godt. Så skal vi ned og snakke med... Ja, du har noget blod lige nu. 66. Ja, yes. Okay, hvad vil jeg gerne have? Et nyt sværd? Throwing knives? Der er stadig nogle penge på jorden. Stealing gold. Det er godt. Alle er faldet i søvn. Ude i skærmen. Boom, jeg samler mange af dem her. Svineri. Er det det, der giver os... Jeg tror, det er det, der gør, at vi kan lave dem der. Jeg ved det ikke. At vi kan gå level op? Nej, jeg tror, det er det, der gør, at vi kan... De der bob. Ja, så det er sådan set lidt ligegyldigt. Nej, altså I mener de der, I samler op, ikke? Ja. Er det experience? Ja, det er experience. Det kan jeg ikke forstå, fordi at når man aldrig er manden, eller når man aldrig er helten, så får man ikke experience. Nice, ja. Mads. Udslet dem. Der. Haha, så er den, Mads. Ja, vi ses. Du er bare væk. Florisauce Ari. Du kom til level 10, jeg kom til level 8 og Mads til level 4. Jeg kan ikke godt level 50 nu. Eller jeg skal have 50 for at kunne level. Ja, jeg kan heller ikke level noget op.
Så Det bliver en kedelig fornøjelse for jer derude. Der slutter. Det var derfor Mads gjorde det, så vi ikke kan level op. Undskyld mor. Næste gang så. Robson Slayer. Vi burde måske... Der er sikkert noget mere at overveje ved de der fucking navne på chapterne. Nej, jeg tror bare, de er random. Okay, bare skyd mig ned. Ja. Ja, men jeg tror, det er der mange som spillere, der gør, hvor det er også bare en del af sådan en random generator, så ser vi bare nogle tilfældige ord sammen. Jeg tror, at blodet det er kun noget, man kan få, når man er monster. Ja, muligvis. jeg tror, du er ret. Fordi de der throwing knives, tror jeg altså er gode. Hvorfor tog du dem så ikke? Fordi jeg Heyo. Heyo. Ja, jeg stoler ikke på det. Jeg kan godt lide, når Christoffer er sådan sur over margariter. Ja. Det er meget interessant. Længe I har det sjovt, drenge. Mads, kunne du onanere lidt mere foran den der kniv? Seriøst? Jeg giver dig et spøgelses blowjob. Ja, det er klasse. Okay, det var pænt varmt. Okay, let's go. Okay. Klar på noget udslettelse, ikke så? Ja, okay. Så. Sans opmærksomhed. Hvad er det, katten her? Nå, det der er god noget. Ja. Og det er B. Jeg kan skyde 2 pile med ham her. Det kører bare ud af. Fuck, jeg elsker ham her. Fuck, I er ledige. De er fandme godt fint. Ja, vi udsletter pænt meget. Jeg har ikke tænkt mig at lyve. Ej, det kører. Æd en pil i fjeset. Nå, vi ses. Det var mig. Jeg tror, det var mig. Var det mig? Yep. Ja, så skal jeg kæmpe mod skorpionen, det er rigtigt. Hvordan er der at være skorpion lige nu? Det går ondt. Det hed. Okay. Er det dig, Mads? Ja. Bare kom. Okay, der er ikke mere her. Men... Hvorfor får jeg kun 5 blod? Jeg har kun 5 blod. Fordi du er en fag. Det er en økse. Liv smooth. en økse. Jeg kan godt lide den. Og den svinger bare rundt. Tydeligt. Det kan bruge det. Hvem er først? Hvem har modet? Jeg har. Au. Bro, han er dragen. Dragon time. Hvornår har du fået dragen? Lige nu. Mads, jeg beskytter dig. Du skal holde dig i nærheden af mit guld. Ja, okay. Han er ret svag, dragen. Nej, han er sygt god. Ja, jeg kan huske, at stoppe ham på et tidspunkt. Så kom! Du stikker hele tiden af. Au, jeg døde også. Så nu er det op til dig. Okay. Du er helten, vi alle sammen har fortjent. Ja, jeg er glad for, at du ikke lige så, at du havde pentagram. Hvad kan han ellers? Han det smider han bare sådan en bomber. Sejt. Ja, det ser pænt lidt ud, der våben. Mads, det er all dig. Nå, det er Mads, der er helten, okay. Ja, det kan man. Okay. Jeg troede, du kan starte. Nej, god bombe. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg skal egentlig holde med Mads, fordi Christoffer er level 10 ligesom mig. Go, Mads. Du har ham, Mads. Ja, jeg tør ikke rigtigt. Jeg tror ikke, det er en god strategi. Du skal ind i fjeset på ham. Væk fra bomben. Nu har han smidt bomben så på ham. Nu. Nå, så kan han bare smide en til. Ej, det kører virkelig, ja. Han er faktisk pænt god, ham der med bomberen. Jeg skal bare spille ham lige så epic, som jeg gør. Okay, kunne du være mere egoistisk i det? Jeg kan bare gå rundt og samle lidt shit her. Ej, han er jo alt for god. Ham er fordi, man kan ikke komme i nærheden af ham. Men man skal jo bare vide, at der går et stykke tid, før bomberne springer. Nej, fordi jeg har stort set en bombe hele tiden. Så lige nu har jeg ikke engang grund. Ja, der fucker jeg det så op. Men det er fordi Mads han ventede på, at bomben sprang hver gang, og så får du en ny, når bomben springer. Fordi det går lige et stykke tid. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Han kan, det kan være, at han skulle gå over og activate. Har du ikke lige været inde med ham? Du har det meget blod alligevel. Nå, det er Mads, når jeg troede, det var Christoffer. Du har ingenting, Mads. Plus vi har købt alle tingene derinde. Rolling knives, Mads. I'm just saying. Yes. Det tænkte jeg ikke meget over. Jeg tror, du er ranged nu. Er du? Der er et hernede, Mads. Hernede. Hvordan kaster du? Man skal trykke dobbelt. Okay. Har du den? Den er god, Christoffer. Ja, kom her, Mads. Kom så. Hvad skal jeg? Ja, du skal bare herover. Der er ikke noget dernede. Du skal over i saunaen. Han åbnede dig. Damn, han bollede dig. Er du klar? Go. Det er så, man er bare sådan en idiot, når man løber rundt og venter på, at ens special. Det er egentlig sjovt, man ikke kan gøre det med det samme. Hvad? Altså, når man spawner som de her monster,
så kan du ikke bare lave din special. Det er nogle lorteknive, Christoffer. Jeg skulle aldrig have taget. Er du narret ham virkelig til at tage Det det? gjorde du virkelig. Just saying, Mads. Fucking knives. Boom, jeg fik ham. Fuck. Mads. Ja, jeg beklager. Nej. Hvordan fik du Ja, det? ja. Motherfucker. Er I snart færdige med at spawne de der små groups, eller hvad? Jeg har ikke spawnet nogen. Det er Mads, der ikke kan styre sig. Jeg ved ikke, hvor jeg er lige nu. Nu er der. Du skal bare ikke spawne flere groups. Okay. Hvorfor har I så meget blod? Det forstår jeg ikke. Hvorfor vi har så meget blood? Jeg har ikke særlig meget, jeg har kun 37. I har Det er fordi købt alt Christoffer ikke har været helten længe, ja, og vi har lige købt. Tabe. Der var den. Ja. inden. Det er klart. Lad os dræbe ham her. Ja. Kom så. Go. Show me your moves. Ah, Ja, fucking fisk. fisk. Wow! Det er mig, der er fisken, er det ikke? Jo. Giv ham noget slim, ja. Ja, sådan. Jeg slår ham lige ind i det. Nå, det er jer, der laver... Nå, det er mig, der laver det der, ikke? Det ved jeg sgu ikke. Men det er ikke dig, der er heldig, Christoffer. Jo, det er helt. Nej, ja. Det kan du ikke. Han er det kan næsten død. Nu får du ham kraftet. Sådan du herovre. ikke. Får mig jo ikke så længe, den er. Kom herovre, Christoffer. Jeg fik dig lige lidt. Ja, jeg fik dig lidt igen. Jeg står bare her. Jeg er blevet beskyttet af mig. Nu forstår jeg min magi der. Fuck, den er grineren. Ups. Kom nu, Christoffer. Nej. Jamen, jeg Han- får han- bare min magi i hovedet lige om Han lidt. prøver at fuck dig med magien. Det kan du godt nu prøve med. Helvede. Nå, så får du fandme slime. Nice Okay. try, Mads. I'm out. Det er altså en ret god magi, jeg har lige pludselig. Floor results. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor du ikke gik ned til bossen, dog. Du vil gerne være lidt bedre. Ja, jeg vil bare lige level op her. Men hvis Der. Look at that bastard. Når du har også ham der nu, Ja, ja. så tager jeg noget andet op. Nej, det gider du ikke. Jeg tager ham her. Den grønne mand. Han er genial. Ja, jeg skal have en af de her Cthulhu'er. Hvad for en vi så er fed? Blå eller grøn Cthulhu? Who gives a shit? Okay. Okay. Thanks for playing. Squid monster. Squirting. Ja, men jeg skal vise jer lidt. Jamen lad os begynde at gå til bossen. Du ved, Ja. Hvad hentyder du til mig? jeg hentyder til, at dit bevarer ansigt, liv. dit ansigt er en katastrofe. Okay. Jeg skal ind til bossen. Damn, du har penge. Ja, Du har købt alt. så skal der shops. Men ligesom, Estok, nej. Hero Blade, jeps. Icy Broadsword. Ja. Hej Den der. er bedst. Der stod 25%. Er det her Icy Broadsword, det er da bedre, er det ikke? Nå, jeg tager Hero Blade. Nå, vi har jo ikke hele dagen, Christoffer. Nice. For helvede. Nu kan jeg godt bruge det der monster. Schweinhund. Fuck dig, Mads. Jeg kan godt lide ham, at han kan skyde sådan 2 pile som en special, fordi det kan man næsten ikke undgå, når man kommer tæt på. Wow, den range dog, Mads. Ej, det kommer nu de der kastekniver, der pænt hedder, er de ikke? Og lige nu er Ja, det var det, jeg sagde. Range, det er the way to go. Motherfucker. Motherfucker! Ej. Prøvede du at støtte mig her? Nej? Ja, med dem der. Ja. Ja, det kan. De er nemlig rigtig gode mod Mads, fordi han er dam, så opmærksomheden kniber lidt med. Nej, Mads, lad være med at gå tilbage. Hvorfor? Jo, der. Nå, hvis du vil op og købe noget. Du har bare næsten ingenting at købe af. Jo, du har 20 guld faktisk. Nå, lige meget. Er du klar til at snakke om? Nice, charme her. Wow! Den der fucking kubi der. Tag hans opmærksomhed. Wow, han er vild ham her, Cthulhu boy. Hvad kan han? Jeg kan ikke kigge, fordi jeg er koncentreret. Åh, Det var mig, tror jeg. hvad er det for nogle nosser, der hænger op der? Det er Cthulhu shit. Ved du det ikke? Wow, han er djævlen! Ej, hvor sejt. Fuck, jeg kommer til at dø så vildt. Jeg ved ikke Hvad kan han? hvad kan han egentlig? Han kan flyve, Det er rigtig dårlig ham her, Cthulhu. Hvorfor er han det? fordi du er mod mig, og ikke mod Mads. Nej, det gør det ikke. Hvad kan han djævlen der? Ikke en skid. Han kan hoppe. Han kan dø lige om lidt. Okay. Ja. Han er fandme dårlig. Ej, noget lort. Hvad er de special tag? Er det hop? Hvad med, han må da have bare sådan et eller andet, hvor han slår eller sådan noget. Og han bare slår. Wow! Nå, Wow, det tog alle mine liv. Nej, næsten. dårlig karakter. Søgt! Det var ikke en vilje, jeg tog den. Åh, Det var. Og du lavede så meget blues. Hvad er det? Sweet. 150. Wow. Så tag det en monsterhjerte. Nu vil jeg ikke.
Det er det samme der. Jeg har ikke rigtig brug for en ny magi eller noget. Ej, du har en ret god magi, okay? Jo, jeg har sådan en super dash speed. Men man kan ikke, det er dumt at købe nye magier, hvis man synes, man har en god en. Ja, lige der starter. Sorry. Motherfucker. Sådan, skud. Nej, du fik mig lidt. Gør du det? Så her kommer det første forsøg på bossen. Nå, Mads. Ja. Kan du? Der blev det, hvad? Challenge knockout. Challenge knockout. Bye, have a great time. Du tog ikke alt livet. Whatever. Jeg har ikke brug for det, mand. Jeg har ikke brug for det. Hardcore, bro. Jeg kan godt lide den stjerne, der stikker ud der i toppen. Ja, den virker som om, den er ret inspireret af... Krang. Ja, lige præcis. Hvordan føles den, hva'? Føles ikke sådan. Og nu er du på røven. Ja, jeg er virkelig på røven her. Vi bliver nødt til at samarbejde, det står. Ja, så. Mads, det er nu, du skal ramme ham. Motherfucker. Det skal du være klar. Damn. Der fik jeg ham ikke ramt, tror jeg. No! Nej, jeg dashede lige ind i boblen, og så ramte jeg pumpen. Det var godt, Mads. Det fuck godt. Ja, den er svær at undgå, den ser ud, den der. Fordi man er lige koncentreret om nogle flere ting. Jeg synes klart, den er bedst, de her grå bobler. Ja, de er pænt ledet. Det er ikke lige... Hvordan føles den, Mads, hva'? Lige fjeset, bitch! Men du er færdig. Right in the brain. Er jeg det? Er jeg det? Jeg tror, jeg er den, der har givet bossen mest skade. Du har ikke fået... Altså, når du har skadet ham nok, så falder han så ned. Ja, det var det, du gjorde, ikke? Ja. Hvad skulle til at være hovedet? Okay. Nej! Nej! Kom ud af den der. Godt ramt. Fuck, hvor er det irriterende. De der fucking bobler. Det er det værste. Okay, jeg synes, det er fedt at være hovedet. Ja, det synes jeg også. Jeg tror, det hvis du måske har skudt den ret mange gange i streg, så kan det være, at hovedet falder ned. Det burde ligesom være sket. Ja, ja. Nå ja, det var der. Det var fordi, du gjorde det på det rigtige tidspunkt. Du ved, der han lige er ved at skyde strålen ud. Hvordan føles det her, motherfucker? Okay, nu må jeg være den, der har givet ham mest skade. Det er du helt klart også. Så lad os bare alle sammen blive enige om, at jeg er den bedste. Vi bytter igen. Ja, Christoffer var helt sikkert bedre til boblen. Ja. Nej. I er død! Nej! The champion! Salvation! Ja, det er svært at se på over en mikrofon, men jeg danser med røven i ansigtet på dem. Bare kald mig mom. Ja, men tak fordi I kiggede. Som champ vil jeg gerne sige et par få ord. Vi skal lige se, hvad vi har fået her. Tak. Ja, bare sig det. Som champ vil jeg gerne sige, at mine venner er under mig i forhold til at spille computerspil. Du ved, alle de spil vi spillede, der blev jeg lidt i baggrunden. Lød som om jeg ikke var så god, og så endelig så tog jeg fat og sluttede det her shit. Mads, har du lyst til at sige noget, eller er du ved at presse tårer frem? Det er hårdt. Sug din egen pik. Det er meget modent. Crawl, boom. It's finished. It's over. Combo breaker. Jeg synes ikke, det er så fedt spil.